min 18-års fødselsdag, det var mest forfærdelige dag længe, fordi jeg taber så stort et beløb, men også at det er der, jeg ved, at det hele det rigtigt starter. Kom nu. Ja! 20-årig Philip Bryde har været spilafhængig igennem meget af sin ungdom. En afhængighed, der startede, da han som 17-årig blev introduceret til spil på nettet af en af sine venner. Så han startede med at vise mig, at man kunne sidde og spille noget roulette og noget blackjack inde på den her hjemmeside. Og det var en der startede. Mit største problem det er helt klart, når jeg kommer hjem og jeg keder mig og ikke har noget at lave, at det er der, hvor det kan trick mig meget. Philip er langt fra den eneste unge dansker, der har udviklet en afhængighed til spil. En afhængighed, der også kaldes ludomani. Spilmyndighedens undersøgelse fra 2022 viser, at 478.000 voksne danskere har pengespilsproblemer i varierende grad. I undersøgelsen fremgår det også, at det primært er mænd i aldersgrupperne 18-24 år og 25-39 år, der bliver ramt af ludomani. En af Philips vigtigste værktøjer til at håndtere sin trang til at spille findes uden for hjælpet, når han er til fodbold. Specielt husker Philip en episode, der fik ham til at indse, hvor vigtig fodbolden er for ham. Der var et tidspunkt, hvor jeg sad og var kommet hjem fra arbejde, og jeg tror, jeg havde 4 timer, inden jeg skulle afsted. Og der oplevede jeg det virkelig, hvor stor en betydning det havde. Jeg havde tabt 3.000 kroner bare på de 4 timer. Og så da jeg skulle til fodbold, jeg var jo i lortehumør, jeg var sur, og jeg var irriteret og ked af det. Men da jeg kom op der, den tanke, der var væk. Det er som om, det bare siver væk. Altså alle ens problemer, jeg tænker slet ikke over det eneste problem, jeg har, når jeg spiller fodbold. Philips spilproblemer tager for alvor fart, da han fylder 18 år, og dermed har muligheden for at oprette sig på diverse danske spilplatforme. Jeg har en kammerat sovende, som jeg går i klasse med, og jeg vågner klokken 5 og sidder og spiller indtil klokken den er lidt over 7, hvor han vågner. Så på 2 timer om natten, inden jeg skal i skole på min fødselsdag, der taber jeg 4.000 kroner. Så jeg vil sige, at det jeg husker tilbage på min 18-års fødselsdag, det var mest forfærdelige dag længe, fordi jeg taber så stort et beløb, men også at det der, jeg ved, at det hele det rigtigt starter, fordi at jeg er gammel nok til at kunne oprette mig lovligt på alle de her danske hjemmesider. Og lige skulle stå og finde sit tøj også. Der var vi heldige i dag. Jeg har svært ved at komme hjem fra arbejde og ligge i min seng og ikke lave noget. Så jeg har heldigvis bare sagt til mig selv, at det handler meget om arbejde, socialt liv og så min fodbold også. I Spilmyndighedens undersøgelse for 2022 står følgende beskrevet. En række kvalitative interviews indikerer, at personer med pengespilsproblemer bliver påvirket af reklamer, i det reklamerne giver anledning til spontant og uplanlagt spil. Dette er et billede, leder på Klinik for Ludomani på Odense Universitetshospital, Jakob Lindet, kan genkende. Noget af det, vi ved omkring udbredelse af spil og afhængighed, det er de begreber, som hedder accessibility og availability. Jo mere udbredt noget er, og jo mere tilgængeligt noget er, det større er risikoen for, at der vil komme en stigning. Så det er klart, at i det omfang, at spilplatformene er rykket online, og man har adgang til dem 24/7, så er udbredelsen blevet større. Et godt indblik i det kan jo være, at jeg kan sidde og se fodbold, sidde med min computer foran mig, at der kan komme reklamer på både TV'et, hvis der gør det, at jeg så har en computer foran mig med en telefon, hvor jeg kan skrive noget hurtigt, og så kan jeg lige sidde og spille. På Center for Ludomani oplever de også, hvordan eksponeringen for online-spil medvirker til en stigning blandt unge spilafhængige. De ser det, når de er på sociale medier. De ser det, når de sidder og ser fodboldkamp sammen med mor og far, eller når andre sportsbegivenheder. De ser det, når de er på stadion. Det er klart, at det giver en nysgerrighed. Og jeg kan love jer inde på nettet, men der bliver de virkelig eksponeret rigtig meget for det her. Så bliver de nysgerrige på det, så prøver de det. Måske vinder de lidt penge, og så lige pludselig, så er der nogen, der hænger i det. Se, altså jeg tror, der kan gå uge til uge, hvor der hele tiden er en ny reklame. Jeg har været spilfri i cirka 3,5 uger nu. Det var på et lille tilbagefald. Heldigvis ikke noget voldsomt, men det irriterer mig jo, at i dag jeg så ikke kan sige, at jeg har været spilfri nu i 3 måneder, som jeg jo så ville have været, hvis ikke at der var det lille tilbagefald. Philip
er ikke bleg for at sammenligne spilafhængigheden med andre former for afhængighed, hvilket for ham at se gør de mange reklamer endnu mere uforståelige. Jo, men det er jo bare forfærdeligt, at man reklamerer med den på den måde. Ligesom, altså, du går heller ikke hen til en alkoholiker og giver ham en øl, hvis han skal stoppe med at være alkoholiker. At man så kommer med de reklamer, det er jo det helt samme bare at sidde og stikke med det og tilbyde det til folk, der har problemer med det. Ingenting godt ved det overhovedet. Der er ikke noget godt ved at sidde og spille. Så at man kan lave reklamer og så sidde og reklamere med at sige, at jamen, det er godt, der er høje odds, og der er bla bla bla, det kan jeg blive helt irriteret over. Jakob Lindet mener også, at spilreklamerne har en negativ effekt på ludomaner. De kan være med til at fastholde folk, der har problemer med spil i deres afhængighed. Eller måske give et tilbagefald for nogle af dem, der prøver at holde op. Derfor er holdningen også klar hos Center for Ludomani. Hvis man kigger på, hvad der er mest effektivt, når man har kigget på tobak og alkohol, så er det at lave reguleringer og lave nogle restriktioner. Tænk cigaretter, det må vi ikke engang se, men her der bliver vi eksponeret for det konstant. Vi mener ikke, der skal være markedsføring, fordi det er noget markedsføring, der er forvejen af rette sårbare grupper. Hvorfor skulle vi dog det? Spilafhængigheden har for Philip haft alvorlige økonomiske konsekvenser. Jeg tror, alle, der spiller, vil altid være i minus. Hvis jeg tager mine gevinster med, som jeg også har spillet væk igen, så tror jeg i hvert fald, at jeg har spillet for omkring en 300-400.000. I takt med, at Philips spilproblem udviklede sig, fik det også store konsekvenser for ham i hverdagen som gymnasieelev. Lige efter min 18-års fødselsdag, der får jeg konstateret angst, som gør, at det næste halve år af mit første HF, kom jeg ikke i skole særlig meget. Så derfor så om sommeren, da jeg skulle til eksamenerne, der dumper jeg alle fag, og jeg har et spilproblem det hele det halve år, hvor jeg sidder og spiller og spiller og spiller. Og jeg står lige pludselig uden en uddannelse og bliver smidt ud, fordi at jeg egentlig er havnet på det punkt, hvor jeg bare sidder og spiller og ikke laver andet. I dag har Philip fundet flere værktøjer til at håndtere sin afhængighed til spil. Blandt andet har han været i behandling hos en psykiater, men hovedpersonen selv er ikke i tvivl om, at fodbolden er den bedste medicin, han kan finde mod spilproblemerne. Det befriende, det giver noget andet, at man står og koncentrerer sig om at spille fodbold, og står og snakker med sine venner, og laver sjov, og tager det seriøst også, og ja, komme ud og bare mærke en frisk luft. Altså, man kan aldrig mærke, når man træder med banen, og man begynder at snakke og grine om alt muligt andet, der er sket, så er det helt væk. Jeg tror, at jeg er i den forstand, at jeg altid vil være ludoman. Lige i øjeblikket, der er jeg så heldigvis spilfri ludoman, og håber på, at jeg kan blive ved med det resten af mit liv.